Hej Åben Kirke, og velkommen til Fra Stue til Stue. Titlen på forkyndelsen i søndags, det var God grund til håb. Jeg delte et par tanker i søndags ud fra Jeremias bog, kapitel 29, vers 5-15, som er skrevet til Guds folk i Israel midt i en af deres mørkeste perioder. De var blevet etnisk udrenset og fanget, og I var nu i eksil i Babylon. De havde mistet deres hjem, de havde mistet deres tempel, de havde mistet deres håb om en fremtid, om sikkerhed og tryghed i deres eget land. Og alligevel taler Guds ord om fremtid og håb. Og hvis jeg bare lige læser et par uddrag fra Jeremias 29, så står der sådan her, hvor Gud siger til den gennem profeten: Byg huse og bo i dem, plant haver og spis deres frugt. Bed for den by, jeg har ført jer til, for når det går godt for den, så går det godt for jer. For jeg ved, hvilke planer jeg har for jer, siger Herren. Planer om fremtid og håb. Og det er muligt selvfølgelig også, I kan også lige læse den længere passage sammen, hvis I lige pauser videoen her, og så læser den sammen. Det er ikke svært at spejle sig i beretningen. På sin vis, så er det jo en situation, som mennesker står i igen og igen. Det der med, at man havde noget, man virkelig værdsatte, og så har man mistet det og oplever, at der ikke er noget håb. Man bliver måske lidt passiv. Når vi ser på verden i dag, krig, klimakrise, inflation, mistrivsel, så kan det føles som om håbet forsvinder mellem hænderne på os. Men Gud minder os om, at vi ikke nødvendigvis er placeret forkert, selvom at noget ikke er på plads endnu. Selvom at der er et håb og nogle planer om noget andet, så kan du godt være der, hvor du er, stadigvæk i Guds plan og i Guds hjerte. Det starter med at værdsætte, hvor vi er, og det er egentlig det, beretningen jo minder jøderne om. Det er, lad nu være med at bare drømme jer væk. Vær nærværende der, hvor du er. Involver dig. Vent ikke på perfekte omstændigheder. Bed for at velsigne dit fællesskab, din arbejdsplads, din by. Også mens du drømmer om noget andet, at der var noget, der skulle se anderledes ud, eller du ærger dig over noget, du har mistet, eller noget, der ikke er længere, som det var engang. For når vi lever sådan, så mister vi håbet, når vi lever altid på afstand af der, hvor vi rent faktisk er. Håbet er nemlig mere end en følelse, det er en livsstil. Håb, det udleves i de valg, vi træffer. Jeg husker på et tidspunkt, min søn, som lige var blevet 9 år, vi var på ferie eller på tur som familie til New Zealand, og han ville gerne prøve noget whitewater bodyboarding i New Zealand, i en af de der floder. Og der var så nogle hvirvler, man blev suget ned i. Vi fik nogle guidene der, de fortalte os, hvordan vi skulle holde bordet, så vi blev trukket op igen, og på et tidspunkt kunne jeg se, at han var bare så udmattet, min kære søn der på 9 år, han sagde, far, jeg kan ikke mere, hvornår? Jeg tror bare ikke, jeg giver op i næste hvirvel, så lader jeg mig suge ned, og jeg tænkte, det er ikke så godt, søn, ikke? Nu holder jeg mig lige tæt til dig. Og da vi så lige når ned til næste, eller kigger på næste hvirvel, så siger guiden, så er turen slut, og så skulle vi gå op på stranden lige inden det næste sving i floden der. Og så siger Sønneke, var det bare det? Jamen så kunne jeg godt have klaret mere. Pointen var, at han mistede alle kræfter og kunne ikke overskue og fortsætte, fordi han havde mistet håbet. Han havde ikke forstået, at turen faktisk var lige ved at være over. Som kristne så vælger vi ikke frygt, passivitet eller kynisme. Vi vælger håb. Vi vælger at bygge op i stedet for at rive ned. Vi vælger at involvere os i stedet for at trække os tilbage. Og vi gør det, fordi Gud selv har gode planer for os. Også når vi står midt i det, der er uoverskueligt. Det er det, som Guds ord prøver at lære os, som kalder Gud vores far. Og derfor så vil jeg gerne også, at de som gruppe måske kunne prøve at reflektere lidt over de der gange, vi bliver udfordret. Fordi det gør vi jo på at vælge håb, når det er sådan, at vi synes, at der er meget andet at vælge. Jeg kunne godt tænke mig bare lige stille et par spørgsmål, som du kan tage med dig i bøn. Det første, det er at tage med i samtalen, og så bøn derefter. Det første spørgsmål, det er, hvor er det i mit liv, at jeg har mest brug for at høre Guds ord? Guds ord om, at jeg har planer om fremtid og håb for dig. Og det andet spørgsmål er, hvad betyder det for dig konkret at være med til at søge din bys eller dit fællesskabs bedste, i stedet for afventende og sidde og betragte? Jeg håber, at du vil give dig tid lige en pause til lige at tænke over og reflektere og dele nogle tanker med dem i gruppen.
Og så lad os bede for hinanden, der hvor måske håbet synes at være mest skrøbeligt, eller der hvor det er decideret bekymring, der har fået overtaget. Så lad os bede for hinanden, lad os også bære hinanden frem i bøn, også her i gruppen, og så ønsker jeg en rigtig god aften. Tak, I så med.